kraftedeme ikke være! Kom nu for helvede ud i det liv! Fucking lille røv, mand! Så går du kraftedeme op for døren! Fucking røvhul, mand! Det er jo fucking 3 mod 6! Jamen, det er mig, der er dårlig, ikke også? Det er mig, der er dårlig. Og så er det mit hold, der er 3. Det er fandme ikke fair, mand. Det er fordi, at jeg blinder jer, mand. Det er fordi, jeg er så lækker, mand. Har du set min potter? Hold nu godt luk røv. Hold nu kæft, mand. Det tror du selv på, hva'? Hallo, der er der ting, der vil godt bare lige tage tid til. Jamen, så skal han kraftedeme også lade være, mand.